Når du får økonomisk rådgivning, er det meget vigtigt, at du først undersøger, om den økonomiske rådgiver har de samme interesser som dig. Altså modtager rådgiveren provision for at pege på specifikke produkter og ydelser, eller tjener han mere på at anbefale nogle løsninger i forhold til andre. 100% uafhængig og uvildig rådgivning betyder, at rådgiveren ikke modtager provisioner for at anbefale f.eks. specifikke banker, lån eller investeringsforeninger. Hvis rådgiveren kun modtager honorar for dig, så sikrer det, at du vælger de lån og investeringer, der passer til dig og til din økonomi. Vi mener, det er den reneste form for uvildighed, der findes, i forhold til at man modtager provisioner, og hvor argumentet er, at uvildigheden består i, at der kan vælges mellem alle markedsudbydere. Her tror vi på, at modtager man provisioner, jamen så anbefaler man nok også de udbydere, som giver de højeste provisioner. Så det holder vi os fuldstændig fra, når vi rådgiver dig. Ofte er det sådan, at det er dyrere at investere i aktier end obligationer. Og det betyder groft tolket, at nogen tjener flere penge på, at du tager mere risiko. Investeringsforeninger og fonde med aktier koster mere end investeringsforeninger og fonde med obligationer. En indikation på det er, at det ifølge Investeringsforeningsrådet koster 0,9% af formuen at bruge en dansk investeringsforening til obligationer og 2,1% til aktier. Der kan altså være incitament til, at du får anbefalet en højere portion aktier, fordi udbyderen, eller den der foreslår dig at investere, tjener mere på det. Uvildig økonomisk rådgivning er udbredt i udlandet, f.eks. Storbritannien og USA. I Storbritannien vurderes der at være over 10.000 uafhængige økonomiske rådgivere. Og selv når vi korrigerer for, at der er flere indbyggere, er vi i Danmark ikke helt nået så langt, hvor rådgivningen flytter ud af banker og pensionsselskaber og bliver givet af uvildige rådgivere.